Men du skal ikke tørre mig, fordi... Eller... Det havde jeg heller ikke tænkt mig, Rikke. Det må du klare selv. Det må jeg alligevel. Det må du alligevel. Det må jeg. Altså selvom du er lidt fuld, så må du godt tørre dig selv. Jeg bliver ved. Hvad bliver du ved med? Er du en lille tidsdrøm? Fuck, hvor det lækkert at være helt på arbejde. Men du skal ikke tisse mig, når jeg tørrer mig. Skal jeg ikke tisse på dig, når du tørrer dig? Nej, fordi det er flot, hvis folk de kigger på mig. Når du har tisse på dig? Ja, den er ikke god. Det er den ikke. Okay, så skal jeg lige tage det helt på plads. Jeg overvejede, ikke? Jeg overvejede at spørge Christian, om han havde en saks, så jeg lige kunne klippe den her tot væk. Men vi er ikke hjemme hos Christian. Nej. Skal jeg spørge Tobias? Nu det er ham vi hjemme hos. Vi har været i sol 3 dage i træk nu. Og det var godt, Rikke. Så bliver du brun.